Velkommen. I dag skal jeg teste et stykke slik. Det er sådan her. Det er 1 meters lang slik tyggegummi noget. Men det er også surt. Men det er med jordbærsmag. Og det hedder en Super Fishy One, tror jeg det står. Og det står også lige her, hvis I kan se det. Nu vender det på hovedet. Ja, der står bum. Det kan jeg sgu ikke finde til. Jo, det står der. Tyggegummi med jordbærsmag. Det kan man ikke så godt se, men ja. Lad os se, hvad det er pakket ind i. Og jeg giver dem så fra 1 til 10 godt smag her. Så sådan her ud. Så er det sgu ikke. Så er det sgu ikke nogen, der er med. Ses i den tid. Så er vi tilbage, og hun vil gerne være med. Så skulle vi prøve at teste smagen. Nå. Vi vil bare lige fange tæt. Og så vil vi dem fra til 10, hvor sur den er. Fra til 10, hvor godt den smager. Så der var lige sådan en bid her. Og meget den smager jordbær fra til 10. 3, 2, 1. Okay, du er sur. Okay, du er 6,5. Aber ein ganz stark nicht. Ja, das kann man reden. Tief da.